Vi har nu fået et live Facebook-interview med Kirsten Jensen, alias Kisser. Jeg har fået vores personlige hundetolkskonsulent til at skrive for mig. Gider du spørge Kisser, hvor Kisser befinder sig? Wuff. Nu skal vi se, om Kisser svarer. Her er så mørkt. Hjælp. Gider du sige det igen? Her er så mørkt. Hjælp, mor. En spændende nyhed. Men hvor præcis er Kisser? Øjeblik. Jeg ved det ikke. Jeg har bind for øjnene. Libras-bind. Lad os håbe, det ikke er brugt. Kan du spørge, hvem der har taget Kisser? Ja, øjeblik. Lad os se. Det er meget vigtigt, man lige siger. Og nu lukkede Kirsten Jensen af. Forbindelsen blev afbrudt. Kidnapperen må have opdaget, at vi lavede et interview.